Hej og velkommen til Vinduespudsergruppen. I den her video der vil vi lige forklare lidt om, hvordan vores vaskeanlæg fungerer. Først der vil jeg forklare lidt om det vand, vi har med. I den her tank der har vi noget vand, som er filtreret og uden kalk. Det vil sige, når vi vasker jeres vinduer, så er det uden kalk og efterlader ingen pletter. Når vi vasker vinduer, så har vi sådan en blød børste med her. Og det fungerer egentlig bare fra tanken af. Og så kommer vandet ud igennem 2 dyser, og så vasker vi vinduerne på den måde. Så er vi kommet hen til et vindue og skal til at vaske det for første gang. En af fordelene med den her, det er også, at vi kan tage rammerne med. Så når vi vasker vinduerne og har nogle pæne og hvide rammer, så kan de forblive pæne og hvide. Det er sådan en børstehoved her. Så med renvandsløsningen her, så får I et pænt og rent resultat hver gang.